Nicolaj og Lise, I har lige lavet finalen i verdens største musikkonkurrence. Hvordan gik det? Det gik overvældende. Altså, jeg var rørt. Jeg var faktisk meget rørt derinde. Og så igen, det var, vi har været pakket ind i så mange fantastiske og så mange dygtige mennesker, som har hjulpet os og banet vejen. Så da vi først stod på bølgen, så var det altså, jeg vil ikke sige, det var nemt, men det var en fornøjelse. Det var simpelthen en fornøjelse. Og, det bedre. Og du, Lise, skulle jo overraske de der deltagere nede i Green Room. Ja. Og alt andet er jo så planlagt, men det er jo totalt spontant. Hvordan gik det lige med det i aften? Jeg var også nervøs ved at sige netop, fordi det var spontant, så jeg kunne mærke, at jeg var nervøs op til. Og heldigvis gik det jo godt. Og så var der en situation, hvor franskmændene lige til at starte med ikke reagerede på det med restaurant, og så tænkte jeg, fuck mand, nu tilter det. Ja. Og så heldigvis, så kunne de skulle bare have et sekund, og så var den der, ja. Og så nakkede du den. Yeah. Det var på alle måder en helt vildt rørende oplevelse og en helt vildt rørende aften, synes jeg. Og så var det bare en oplevelse af, at med den vinder, vi fik, og så som showet gik, at der bare er blevet bundet en sløjfe. Jeg synes, det er meget lige præcis, også med præcist, og vi snakker joiners og alt det der. Det hele landet fuldstændig. Som man kunne have håbet. I har jo været værter på så mange andre tv-shows. Hvordan er det her anderledes? Større. Jeg kan næsten ikke sætte ord på det. Jamen også følelsesmæssigt større. Større på alle mulige områder. Det har virkelig været... jeg skulle til at sige et højskoleophold, men det er absolut ikke rammende. Det er faktisk super rammende. Nej, det har simpelthen været så dejligt. Det har virkelig. Jamen, vil I ikke lige sige noget til alle de der seere derhjemme, der har siddet og fulgt med? Seriøst, det var jo folk inde i den der sal, og al den opbakning, vi har fået, om det så på sociale medier, eller hvor der har været, som har båret os. Det er no bullshit, det føler jeg virkelig har været. Det har været så, lige før, det har været let at ride med på, men det har i hvert fald været, det har virkelig båret os. Det har været så rørende og ja, på alle måder. Og igen, med en vitter som Conchita, som på alle måder handler om at signalere rummelighed og tolerance og kærlighed, så ja, så fandme en happy end. Yes.